Så bare en gang, du kan få mig til at gøre alt. Stille op, klokken lort, fordi det virker galt. Men jeg har taget mine slag og et eller andet. Hvor det galt. Pop, den booty bitch, lad mig høre dig sige ja, ja. $1 for the cage, please, så lad mig høre dig sige ja, ja. Lille Peter. Kom, så tager fingrene frem alle sammen. Lille Peter, og hvordan gør man? Kravlede op ad muren, så kom regnen Og skyllede Peter ned. op. Eller, nej. Så kom solen og tørrede Peters krop. Og lille Peter Edderkop kravlede efter muren. Nej, efter op på muren. Nej, op ad muren. Nej. Nej, vent. Vi sidder i studiet med Julia og... Julie Søge Arborg. Kan vi glemme det? Hvad er det her? Hvad er det her? Hvad er det? Det er fisk. Nej, det er ikke en fisk. Men nu kommer en fisk, som ikke er en fisk. Ja. Hvad er det her? Og ja, citat for Julie Arborg. Hun havde så mange hvad fanden var det var? Hun har bare ingen som helst hager. Fordi min kone bare havde flere hager. Nej, der er bare slet ingen hager. Hun er bare slet. Så Camilla? funny. Hvad er det her? Min Ej, prøv lige at rykke Min mikrofon. Har du lyst til at slå mig sådan? Jeg har en fjernbetjening, og jeg er ikke bange for det. Nej, men det er sådan, min her mikrofon. Lige det mikrofon. Ja. Man ligner en hånd. På pedalen så en. Nej. Kan man klippe det fra? Det der. Kan man klippe det fra? Kan man klippe det fra? Vi skal ikke mange gange. Kan du klippe det fra? Kan du klippe det fra? Kan du klippe det fra? Okay. Jazz her der. Okay, vi stopper den. Ui. Cola. Cola. Okay, der er gulvet. Det bliver bare virkelig glad for det her. Det var ikke sjovt. Show me. Okay, det er ikke Hey, du er død så. Nej, det er sgu ikke noget, mand. Par. Det var lige her, var den. Sådan Benzin var. Nej, så er han der overhovedet ikke syg. Jeg har italiensk. Så. Bare han What's up, nigga face? Oh, Ej, hvad er det, nigga? what's up, nigga? Du har ingen... Har du lige sådan? Ja. I love niggas. Cause I'm still a nigga. Med hvid hud. Men indeni, der er sort. Michael Jackson! Dirty da Anna. Okay, vi stopper. Ved du hvad jeg tænkte på? Mit navn er talkshow host Nick. Fuck det. Altså bare fordi jeg hedder Nick, betyder det ikke, jeg er bøsse, vel? Ja, okay. Så... Hvordan er det fuck? Jamen, jeg skulle da også til mænd, så. Nå, så er jeg mand. Jeg er til dyr. Jeg er så en gris. Jeg Jeg er så dansk. Okay. Jeg pisser seriøst i bukserne. Okay, jeg hjælper dig med at holde den. Sten, sagt. Nej, skal vi ikke lege? Skal vi ikke? Ved du, vi skal lege? Vi skal lege. Kan du gå lidt sådan? Nej, det er min Nu er det revne. Nej, ved du hvad vi skal lege? Nej, vi skal lege... Kat, Mr. Kat. Hey, your brother! My bro from another hoe. Bros before hoes og det der shit der, ikke? Voila. Wallah, jeg sværger altså. Jeg svær på min mor, hun er luder. Jeg har så ikke arm, men det står altså. Så, hvad? Hulemand, Jane. Så Jane, hvis du ser den her video, så er det bare fun.
sidder og laver sådan. Hun er meget sexopstået, forstår I? Skatter! Jeg er optaget. Nå. Ej, okay. Fuck dig, Lasse. Hun er Mwah. min. Hun er min. Hun er min, siger jeg. Hun er min, hun er min. Na, na. Hun er min, hun er min. Na, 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 na. Hun er min, hun er min. Na, na, na. Hvem skal jeg så? Hey, små pige, der er noget, jeg vil sige dig. Dit søde smil er lige mig. Hvis bare vi to, vi kunne flække fingre et eller andet, så skulle et eller andet med hjertet, og så et eller andet med I to. Okay, come on, MGP om 2003. Nej, vi skal lege hammerlammer, du vil sige. Nej. Bag om, vi slår ikke kort. Nej. Kom, vi slår nu. Slap nu af, vi slår ikke kort. Nej, jeg kan ikke sætte nu. En gang. Vi laver 2 gange, så begge to kan slå. Jeg gider ikke slås. Jamen, jeg slår sgu godt snart. Du skal ikke slå mig. Du skal ikke slå mig. Fuck, kedeligt, mand. Min fætter gad der, han er 7, 9. Slej det med din fætter, og en fucking familie, ja. Hvad siger du? Hvad siger du? 2 sekunder. Hvad siger du? Okay, der er noget i. Husk på, min far ligger faktisk i en soveværelse. Har det der ikke været i gang i Ringberg? Hvad siger du? Styr dig, mand. Psycho. 6,5 minut. Ved du, hvad det er? 633, 634, 635, 636, 37, 38, 39, Ved I, hvad dag det er? Det er den 29. Og ved du, det betyder karneval. Karneval. Ej, prøv at se, den her musiker, det har faktisk sådan agurkearme, hvad det hedder. What you say? Baby, I got it. Jeg tror, jeg var syg. Tror du syg i hovedet? I think you are crazy bitch. Man. What? Oh, Julie, I just love... Okay, der skal du med suge med pætter, mand. Det gør jeg ikke engang, men perfekt. Der er ikke med et kigge. Nå, så må jeg vente. Den er i udo. Lasse, kan du så komme i gang? Det er koletid. Skål! Skål! Og igen. Skål! Nej, ikke skål. Ikke engang mere. Skål! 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 Skål med baby. Skål! Skål! Baby. Kom så. God og ny muskel. Skål! Okay, stop nu. Skål. Og lige sidste gang. Jeg tror bare, jeg sidder og skål med mig selv. I dag er det karneval. Og mig og Julie har drukket bajer og Coca-Cola og spist lasagne. Og det er bare godt. Det duer bare. Det duer bare. Jeg har luft i maven, og det duer bare ikke. Det er der ikke er boller med i morgen, så. Jeg boller sgu ikke med noget. Hvis jeg er på læsning, så er det det. Nej, gør ikke. Vi sidder en samtale. Den skal vist ikke på Facebook, den trækker til. Nej, det er på YouTube. Camilla og Julies diskussion. Halløjsa! Så sætter jeg en grænse der. Ej, du er bare for fuld af. Det her, det er sexy. Det her, det er sexy kage. Lad være med at ramme min bryster. Gem det til senere og snut sig. Okay, så skal min lille snullerbasse. Skal vi vise med? Okay, det her, det er Ulla og Pers. Jeg er med Per. Du vil bare have jer Ulla, eller? Hvorfor er det altid dig, der skal være chokoladebud i, når jeg skal være dødsfrugt? Fordi jeg så er end dig. Du er blondine, og jeg er brunhåret. Farvet. Ja, det er derfor, jeg er brun. Det er ikke farvet. Jo, det er. Hvad så?